Hej og velkommen til. I dag der skal jeg til DM i Herning op og se bodybuilding og women's physique. Og det tænker jeg, at jeg vil tage jer med, så I kan se, hvad der sker. Man kan høre dig gabe, dude. Ej, nu tror de, det er en dreng. Det er bare min veninde. I går var mig og min veninde Rikke, som jeg sover ved lige nu i Kolding. Vi var i byen, så det var første gang, jeg har drukket i et halvt år. Og det... Jeg har det faktisk overraskende godt i forhold til, at jeg troede, at jeg ville få mega mange timmermænd, men det har jeg overhovedet ikke. Der var studierok i går i Kolding, så det vil sige, at Kongsted og Mads Valter og sådan nogle kom. Rasmus Valter. Jeg skal til DM med min veninde Maria, som lige har begyndt at træne og gå op i fitness, så det er spændende. Hun har aldrig dyrket fitness eller så meget som løbet 1 km, så det er mega nice, at hun er begyndt på det. Okay, så nu er jeg på jagt ud efter Maria, min veninde. Hun siger, hun er her, så jeg må lige kigge. Jeg har fundet hende. Det er hende, der holder i den lille grå der. Åh, hun åbner endda døren! What up? Min redning er ikke fødder med. Så har hun fandme taget riskiks med. Seriøst, min mave ikke var det. Hende er jeg gravid. Efter byen. Jeg er slet ikke vant til at drikke. Så vi er i Herning nu, og vi har forsynet os selvfølgelig med Monster til turen. Og det bliver mega spændende. Klokken er 12 nu. Finalen, eller finalisterne, går på klokken 14. Det skal vi i hvert fald se, og jeg tænker, at vi går hen til boderne nu her. Og går, skal i hvert fald hen til Denkis bod. Denkis bod. Okay, så nu er vi på vej derhen. Det ligger lige herovre. Vi skulle lige have en parkeringsplads først. Det var lidt svært. Maria og mig, vi går med, selvfølgelig med Denkis bluser. What else? Synes du, det er akavet, at jeg filmer dig med på åben gade? Nej. Ja, I skal. Nej. I don't give a fuck. We don't give a fuck. Man kan ikke se på os to, at vi har været ude at drikke i går. Jo. Nej, det kan man ikke. Jeg synes ikke, man kan se det på os. Vi er her nu. Det er det derovre. Tror vi. Det er det. Det er det, fordi der er masser af bodybuilder. Wow, det her er den pæneste stand, mand. Ja, tak. Vi ser, hvad vi har fået. Hej. Hej, Julia. Jeg har Lille og Maria i dag. Hallo. Hallo, hallo. Give us a dance. Wow. Nej, kom. Hvad skal jeg gøre? Spis dem. Nej, nu filmer du det ikke. Men hold den inde. Filmer? Er du bare herinde? Ja. Ej, det er seriøst gode. Hvad er sådan noget? Det er der. Er det også der, der hvad er det der? Hvorfor er det der på, Maria? De prøver at lave en Game of Thrones. Nej, hold nu kæft. Nej, der er det her på, fordi at alle dem, der stiller op, har altså noget bruncreme og suntan og ja, alt muligt. Ja, nu skal jeg altså virkelig tisse. Ja, så skynd dig at tisse. Nej. Du sagde, at jeg skal filme. Ja, jeg skal nok smage. Jeg har smagt den der. Nu reklamerer vi lige lidt for... Vi vil gerne lige finde jeres favorit, fordi vi har lidt bedre på en kørende. Okay, skal vi smage med alle? Den, der får færre stemmer, skal så tage i byen i aften. Skal ud og spise alle sammen med en pink t-shirt. Altså, så ser vi faktisk, hvis vi smager der med. Ja, så den, der får færre stemmer. Det er jo, der er bedst af. Jeg synes, den der. Ja, det synes jeg også. Chokolade. Ja, vi stemmer på chokolade. Var det godt? Ups, men det er den der bedst. Hahaha.
skal lige være med. Jeg skal lige være med her. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say sorry. Thank you, sport. Come to come. Wow, det er også nogle flotte dragter, det der. Er det sådan noget, der kommer til at have på derinde? Det er god partnerskab, det der. Hvad? Skal jeg komme rundt om hjørnet? Ja, kom lige. Er du klar, Julia? 3, 2, 1 nu. Oh my god! Kæft, mand. Hvad det gik så? Mit navn er Julia. Nej! Det var tæt på. De vil sende dem. Holy crap, mand. Hold kæft, det er fede. Kæft, det er sgu du, mand. Kæft, det er fede. Lad dem ture. Pisse fede på kærens pladser. Kan jeg bare stå her og klare? Flexing guns! Nej, det kan jeg ikke. Din trøje, hvad fanden er det? Hvad har du købt, Maria? Jeg har købt en træningstop fra Genki. Wow, fuck, den er flot. Den er mega flot. Og så er der Believe in yourself. Wow. Tror du på dig selv? Nej. Jeg tror jeg på mig selv. Fordi vi er alle sammen unikke på hver vores måde. Ja.
Selvfølgelig skal man have sund mad. Hvad er det, de skal gå ind og like? FIFA Fight. Ja. Gå ind og like det her. Følger deres Snapchat her. Ja, vi putter det bare i tasken. Men besøg os i dag i vores butik i Aarhus. Det skal vi gøre, når vi kommer til Aarhus. Jeg kommer faktisk til Aarhus. Er det starstruck, og du er over Patrick? Det er fordi, at Patrick fra Paradise er her, og Maria, hun er helt vild med ham. Mit hår nu versus Davis. Kom, ej. Jeg er så træt. Altså, jeg kan godt mærke, at jeg har været i byen i går. Og Maria, hvor mange timer søvn har du fået? 3? Ja, wow. Jeg kan se det sidste af Body Fitness. Men det var fint nok. Vi havde set rigeligt. Hvad synes du? Det er helt vildt spændende at se de første, der kommer på scenen. Og specielt de første sæt damer, der kommer på, og så de første sæt mænd. Og hvordan de pumper sig op og sådan noget. Men når de sådan har været igennem 200 gange, så bliver man godt nok sej ved. Det, jeg synes, der er mega fedt, det er for eksempel ved bodybuilding, ikke? At når de så får fri pose, og de så siger, og der er poses, og de så bare står og poser, det er mega nice, synes jeg. Det synes jeg er mega fedt, og jeg får sådan helt lyst til at gå op og pose selv. Så der nok ikke er særlig meget at pose endnu. Det her, det klipper du ud, hvis jeg har gule tænder, der søvn i øjet. Okay, så noget af det, jeg fik købt op på messen, det var den her fra Denki Sport, selvfølgelig. Den er mega fed. Og det er også sådan en, man kan bruge til hverdag heldigvis, og ikke bare til træning. Og den er god til at flex, fordi den sidder ret stram heroppe ved armerne. Så fik jeg også købt den her fra Better Bodies. Prøv lige se, hvor fed den er. Og det er sådan en, man kan bruge til dagligdagen også, og ikke kun til træning. Og prøv lige at overveje den. Hvor figursyd den er. Det her, det er en medium. Og jeg synes, den sidder skide godt. Men jeg har taget en medium, på grund af, at jeg har lidt store bryster. Så der skal være plads til dem. Og jeg elsker, at den er så høj heroppe. Det fremhæver bare ens skulder helt vildt meget. Mega nice. Se lige ryggen. By the way, så står der Better Bodies. Jeg havde de her bukser på derop. Men nu kommer min veninde Katrine Fosberg. Jeg ved ikke, om I kender hende, men hun er også meget stor på Instagram. Og vi skal have blandt saltslik i dag. Jeg har ikke spist blandt saltslik i evigheder, så det glæder mig rigtig meget til. Fuck, du er stive nips, mand. Ej, jeg må hente. Ja, der. Ej, lige der. Ja, vi skal have fucking slik, fordi i dag har vi cheat day. Part 2 af den her weekend. Slap af med de der skuldre, mand. Ej. Katrine var også oppe at se Body Fitness. Og, ej, jeg virkelig var træt. Og overvejer du ikke også at stille op nu? Jo. Ja. Jo. Så hun overvejer at stille op. Dagen i dag har været så nice. Har jeg smidt til dig? Nej. Nej, hvad synes du om dagen i dag? Jeg synes, dagen har været fucking god. Og jeg synes faktisk, det har været meget anderledes end NC var. Ja, det var det. Fordi der var heller ikke så mange atleter, man egentlig kan til. Nej. Og der var heller ikke lige så mange som Instagrammer, der var der faktisk. Synes du det? Nej, det synes jeg faktisk heller ikke, der var. Ikke som sidste gang. Sidste gang, der mødte jeg så mange. Ja. Hvad sker der for, at de er bare halvtomme? Så noget bliver jeg fucking sur over. Ej. Så fyld det dog op. Nå, har vi endelig her cheat day, mand. Nej, seriously. Okay, nu skal vi til at se guldtuben. Og hvad har vi købt, Maria? Vi har købt blandt selv slik. Og noget ridderskors, og så skal vi bare have sådan en dum, vi bare kan sidde og chiller af. Og vi er snart i seng. Eller vi lukker i hvert fald. Vi slutter i hvert fald vloggen af fra nu. Ja. Så godt. Det kommer I sikkert ikke til. Men vi skal sove dejligt nu. Vi skal sove nu. Godt. Ja. Så godnat, og tak fordi I så med. Husk at like den her video og subscribe, hvis I vil se mere. Ja, det vil jeg bare prøve at sige, ja. Godnat. Ja.